Nu skal vi have klippet din nail. Nej, ikke din hånd. Kom her, Igosh. Bliv. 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 Du skal klippes. Anton! Du skal have klippet nail. Så, Anton, stop! Stå stille, stå stille, stå stille! Anton, du skal have klippet negle! Nu kommer du simpelthen her. Ej! Kom nu her. Ja, jeg er sød i går, men nu bliver jeg ikke så sød, fordi du skal klippe mig. Så du skal være sød nu. Nu bliver du nødt til at have klippet negle. Du skærer mig hele tiden, og sidst da du skærer mig i dealeren, det gjorde fandme ondt. Og det gider jeg ikke mere. Stå nu stille, eller jeg klipper dig i huden. Kom nu her. Så rolig. Du giver mig selvmordstak. Du skal jo have klippet dine negler. De skal klippes. Ikke? Okay, nu ligger du nede på jorden. Så håber jeg kraftedeme, at du så vil lade mig klippe dine negler, når du ligger nede på jorden. Der, hvor du godt kan lide at ligge, går. Så hej med dig. Ja, nu fik jeg lige en skade. Så klipper vi dine negler, og hvis du bider mig, så river jeg din hale af. Kom her. Hvorfor sidder du nu der? Du har fået klippet negler før. Det synes du da ikke var så slemt. Lille ven. Hvor har du sat dig der, ikke også? Lille skiderik. Kom med dine fingre. Og du skal ikke bide mig. Du bider mig ikke. Jeg har ikke engang fået klippet en, og du har 10. Så nej, du skal ikke bide mig. Rolig. Nej. Kom her. Nu kommer du her. Kom herhen. Så vil du have din bolleven her, eller hvad? Vil du have din bolleven? Skal han være med til at give dig ro, eller hvad? Du ser en kraft i mig derovre. Nu lægger han sig til at sove. Jeg må bare lide de næste 5 måneder. Farvel. Hej og velkommen til Klipper Antons Negle part 2. Og nu lader du mig klippe, ikke? Ja. Ui. Så stil dig på stolen, ikke også? Kom her, din gris. Sid ned. Ja, nu sæt din store fede røv, mand. Prøv at sæt dig ned. Prøv at sæt dig ned. Sæt dig ned. I det mindste bare vend dig om. Nej, nu fik du mig til at vælte stearinlys. Eller så bliver du lige her, ikke også? Okay, vi prøver ned på gulvet igen, ikke også? Kom. Næ på gulvet, ikke? Næ på gulvet. Næ på gulvet. Ja. Mm, ja. Kom her. Eller jeg prøver den her op i numse. Og så, ja. Ikke gå frem og tilbage. Læg den ned. Ja, godt. Hej med dig. Ja. Nå. Anton, gør sådan her. Anton? Nej. Nu prøver vi her ved din kasse, ikke også? Du kan godt lide din kasse. Ja, du elsker din kasse. Ja, du elsker din kasse. Så flytter vi den lige. Kom med din put. Nej. Anton, nu lytter du. Ej. Kom her. Ja. Okay. Så. Ja. Du bliver ved med at gå ind i mig. Prøver vi igen her scene i. Eller. Ups. Du fatter jo selv. Anton! Står du bare og kigger? Bolle. Kom nu, bolle. Kom her, Anton. Hej, Anton. Så, bliv på stolen. Bliv på stolen. Bliv på stolen. Bliv på stolen. Anton, nu hører du lige efter her, ikke også? Du skal have klippet negle, fordi ellers så smider du ud af altanen, ikke? Du gider ikke ud af altanen, vel? Hvorfor står du sådan der? Bliv der. Flot. Det kommer nok stadig ikke til at virke, men... Nej, du skal ikke blive min oplager. Kom nu herover. Nu bliv hvor du er. Ikke også? Har du ADHD eller et eller andet? Fuck mit liv. Dag, og velkommen til part 3 af klipper. Eller, jeg klipper nok ikke, men prøver på at klippe Antons negle. Woo! I'm still over below. Nu henter jeg lige saksen, ikke også? Og bliv lige der, ikke også? Hej. Vi prøver for en gang skyld. For helvede! Du knækker min f***ing ribben. Se. Der er en pud. Vi skal måske lige putte noget mad op. Hvad er det, Anton? Det er der mad. Kom nu. Du er fed. Du kan godt lide mad. Se. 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 Ja. Måske også lidt min egen skyld, men altså. Og prøv at gå derop selv, ikke også? Du bliver nødt til at være lidt samarbejdsende, ikke også? Sådan der. Prøv at komme med den her. Du skal... Prøv at komme med den her. Kom lige med den her. Anton. Skal jeg hænge dig med den her, eller hvad sker der? Hvad skal... Nu bliver du der. Nej! Anton! Nej! Bliver du simpelthen nødt til at samarbejde med mig? Eller?
Så kom her, et også. Hej! Godt så. Antron! Så må vi prøve ned og gulv igen. Altså, du giver mig intet. Vi bliver jo ved med at gøre det samme. Og det vil aldrig virke. Nej! Kom her! Nej! Giv mig ikke noget valg. Eller, skal vi lige... Så, lige der er vi saksen. Væk fra din kasse! Nej, du skal ikke bide i ledningen. Du skal ikke slukke vores wifi igen, dit svin. Kom her. Du står bare der kugelure. Kom nu her, ikke? Eller skal jeg kastrere dig igen? Du har stadig... Du altså... Ej, du har slort i røven, altså... Du kan heller ikke finde ud af noget. Så ser jeg, at der... Nu, kom med den her. Nej, jeg var lige ved. Du bliver nødt til at samarbejde med mig her. Du skal ikke bide mig! Bide mig ikke! Man kræfter med laks under sofaen, mand. Det lykkes aldrig. Mamma, du må lige gøre det.